Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal vi prøve at lave en hoodie, eller en hættetrøje, eller hvad man nu kalder den, men i hvert fald en sweatshirt med en lidt fin hætte på. Vi bruger Onions mønster, der hedder 5024, en god gammel klassiker. Der er den både med lynlås til at tage over hovedet, med hætte, uden hætte, og også med en lomme, afsluttet med ribkanter på ærmer og forneden. Den udgave, jeg laver i dag, jeg har lavet en lille smule om. Hætten på mønstret er i dobbeltstof, men i denne her udgave har jeg lavet den i enkeltstof. Og så har jeg gjort det. Her går den oprindelige linje på hætten, at jeg simpelthen har lagt 4 cm til, så jeg kan få lavet en løbegang, når ikke der er dobbeltstof. Så det er den ændring, jeg lige har lavet, eller tilføjelse, jeg har lavet til mønstret. 4 cm til den oprindelige kant. Det jeg også har forberedt, det er, at jeg har strøget noget forstærkning på. Det her det er isoli, som er godt elastisk. Men jeg har strøget en forstærkning på her, når jeg skal sætte min snøreringe i. De her forstærkninger, som hedder Power Dots, de er fuldstændig faste. Jeg kan overhovedet ikke rykke med jerseyen, så ringen den kommer til at sidde rigtig fint, og det ikke er sådan en, der bare smutter igennem stoffet. Så det er den forberedelse, der er med fliseline. Så skal I også være opmærksom på at lave et hak heroppe i nakken, altså en markering af midt bag og det samme ved midt for. Det er også en rigtig god idé at lave markeringen på ærmet, på forstykket, og når I klipper jeres ærme, også sørg for at have markeringen på ærmet for forstykket. Alle de markeringer er på mønstret med det samme. Så det er lige nogle gode markeringer. Vi har også en markering heroppe midt på ærmet. Lav dem med hak eller tegn dem op med en tus, men det er nogle, vi skal bruge undervejs, når vi syr det sammen. Så vi skal starte med at sy hætten. Den første søm, vi skal sy, er simpelthen hættens sammensyning her rundt. Så det er den buede del af hætten, der skal syes sammen ret mod ret. Og derefter laver jeg lige en kantlok herude i forkanten, hvor løbegangen skal være. Og jeg har brugt her min Faf Hobbylock 2,5. Den står på 4-trådet overlock. Differentialen har jeg hævet op på 1,5, fordi det er jo pænt elastisk stof. Og jeg har faktisk trådet med en sort nåletråd i den venstre nål, og resten er hvide. Fordi når jeg nu åbner min søm op, vi syr lidt længere. Når vi kigger ind i sømmen, så vil den sorte tråd være den, der vil kunne anes, når jeg strækker ud. Og den matcher jo farverne herude fint. Det var sammensyningen rundt i hætten, og I kan se her, at differentialen den står helt perfekt, for jeg har bare en søm, der ligger fuldstændig glat. Har I noget, der buler, så skal I arbejde mere med differentialen. Den skal op på et højere tal, eller den anden vej, hvis det rynker, så står den for højt, så skal den ned på et lavere tal. Så skal vi lige have kantet vores forkant her, hvor løbegangen skal være, og det er altså bare i et enkelt lag. Sådan her, så er den kantet af. Det næste, vi skal sy, er de 4 Ravland sømme. Ravland ærme er faktisk et meget nemt ærme at arbejde med, fordi det ligger fladt, når man syr ærmet på. Så vi skal lave en Ravland søm på ryggen. Her har jeg mit rygstykke, og her har vi ærmet. Og den side herovre uden hak er også rygstykket. Så jeg tager de to og lægger sammen ret mod ret. Sådan her.
i Dragland er man altid højere på bagstykket. Den går mere op i nakken bagpå, end den er på forstykket. Så det er den lange søm, der er her på bagstykket. Og der er altså to forskellige buer, vi skal arbejde sammen, og det er vigtigt, at man får dem til at ligge og følges ad. Det er meget det, der giver fasongen i et raglanærme. Det var den første raglandssøm. Vi har altså bagstykket her og et ærme her. Så syr jeg det andet ærme på bagstykket, så jeg ligesom får afsluttet sømmene på bagstykket, inden jeg begynder på forstykket. På samme måde her, og på samme måde med de sidste to sømme på forstykket. Så er jeg klar til forstykkets raglandssømme, og her har vi jo hakne, der skal passe over for hinanden. De to hak, der er markeret på forstykket og på ærmet. En anden ting, man lige skal tænke på, det er, at raglandssømmene syr jeg altid i samme retning. Altså, her syr jeg nedefra og op mod halsen. Det giver et eller andet i fasongen, at man altid syr dem alle sammen i samme retning. Og især også, hvis man for eksempel syr en raglandstrøje i strækvelure, jamen på den måde, så syr man så med luen opad. Sådan der. Så fik jeg lavet fire raglandssømme, og nu skal vi en tur over til symaskinen. Så er jeg rykket over til symaskinen, fordi vi skal lige lave nogle pyntestikninger på raglandssømmene. Og det er faktisk en rigtig god idé at bruge sin usynlige oplægningstrykfod her. Det er på en faf, vi sidder og syr. Den her med den røde skrue, og jeg har skruet den røde helt over til højre. Så har jeg flyttet min nål til venstre, og på den måde får jeg noget at styre efter. Her har jeg mit forstyk, og her har jeg mit ærme, og sømmen skal vende ud i ærmet. Og så kan jeg simpelthen lægge sømmen op ad den røde kant her. Vi har en stinglængde på omkring 3 mm. Og så har jeg den kant at køre efter, så jeg får en fin og lige søm, når jeg nu syr raglandssømmen fast her med en stikling. Men på den måde får jeg en snorlig stikning, der ligger pænt op ad sømmen her. Så alle fire raglandssømme skal have en stikning, så sømmen vender ud i ærmet. Så fik jeg syet de fire stikninger på raglandssømmene. Og nu skal vi have syet hættesømmen, den runde bue her. Den skal også lige have en kantstikning. Og jeg bruger den samme trykfod og den samme indstilling med nålen. Sådan der, så blev sømmen lagt ned på hætten, og den ligger fint herinde, der er ikke noget, der flapper rundt. Så skal vi have sat snørering i, inden vi får syet vores løbegang. Jeg skal starte med at lave hullet, hvor ringen skal sættes i, så jeg monterer værktøjet, der følger med. Det er simpelthen en hugpipe, der er med. Og jeg har jo postrøget mine forstærkninger her, mine power dots. Og det er simpelthen lige herinde i midten, jeg skal lave mit hul. Sådan der. Det går snilt med en tang. Det er meget nemmere at styre end med hammer. Sådan der. Så skifter jeg lige værktøj til, jeg kan sætte ringen i. Og jeg sætter ringen i her igennem fra retsiden. Og lægger den her bagside ring på.
og så den, der har buen her, det er den, der skal mase forhøjningen ud. Og så lige et ordentligt tryk, så sidder ringen her super fin, og den sidder altså rigtig godt, fordi jeg har den forstærkning på. Og den kommer jo, når nu løbegangen bliver lukket, så er den ikke at se fra den anden side. Så er det samme herover i den anden side. Igennem med ringen. Bagsiden på. Og så lige et tryk. Sådan der. Så er vi klar til at få syet vores løbegang. Så har jeg bukket løbegangen omkring. Jeg lagde 4 cm til på mønstret, og så har jeg klippet med 1 cm sømmerum. Så det er en god bred løbegang, men det er også fordi, jeg gerne vil have en stor, flot, bred snøre i. Så vi skal lige have lavet en stikning herude i kanten hele vejen rundt i hætten. Så placerer jeg min løbegang, så jeg kan sy lige i kanten af overlocken her. Og jeg har sat mit magnetstyr på, så jeg har kanten at følge op af her. Og så er det bare en almindelig lige ud stikning, vi kører rundt i kanten. Vi har fået syet løbegangen, og så er det lige smart at være forudseende og så få trukket sin snor i. Nu vil jeg super gerne have sådan en flot, bred bånd i her. Så det er faktisk nemmest at trække igennem, inden jeg får lukket af for hætten. Jeg bruger min gennemtræksnål her. Det lille krokodillenæb holder godt fast i båndet. Og så starter jeg faktisk helt hernede, fordi det kan være svært at få den igennem øjet her. Så jeg starter helt nede i bunden. Og skubber igennem. Og hele vejen ud igen. Helt nede i bunden. Tak for hjælpen, gennemtræksnål. Så fisker jeg lige båndet ud med en pincet her. Så kommer det lige så stille ud. Og det samme herovre i den anden side. Så har vi strimlen igennem. Uden at skulle stikke os på nogen sikkerhedsnåle eller noget som helst. Så skal vi have hætten syet på. Det er langt det nemmeste at sy hætten på, mens vi stadigvæk har en flad, åben trøje. Det er jo her i halshullet, vi skal have hætten sat på. Og vi har en hel del markeringer. Vi har klippet en markering her midt bag. Den skal passe her til vores midt bag søm her. Jeg sætter en lille klips her, hvor vi har midt bag på ryggen og sammensyningen af hætten. Så har vi et hak på ærmet og et hak i hætten, her ved siden. Og så har vi midt for. Den er der. Og det samme over i den anden side. Så skal vi have syet rundt i halsen. Og her laver jeg lige sammensyningen på symaskinen. Det er vigtigt, at de her ting kommer til at sidde ordentligt. Så derfor vil jeg altid lige tage turen på symaskinen, før jeg går i overlockeren. Starte heromme ved midt bag. Og kommer herned mod midt for. Det er vigtigt, at vi får de to hætte forkanter holdt godt sammen her ved hakket. Så jeg skal ligesom komme hen og sørge for, at den har en ret vinkel op mod sømmen her. At den ikke ligger og sprækker fra hinanden. Og den er lige ved hakket her ved vores midt for.
kører jeg ret tæt på, så stopper jeg lige med nålen nede. Sådan her, så jeg kan få den anden forkant ind. Og ligger helt glat opad. Så den bliver helt lukket tæt sammen. Og så rundt op med ærmesømmen igen. Skulderhakket ærmet her. Og om til midt bag. Slutter vi her om ved midt bag. Så fik vi samlet den fin her ved hætteforkanten. De står pænt helt tæt sammen. Og så er det en tur over til overlockeren. Og jeg giver den lige en tur rundt i halsen. Hvor er vi henne? Her er vi. Starter igen ved midt bag. Sådan der, så fik vi halsen lukket. Så skal vi have syet ærme og sidesøm, så vi får samlet trøjen. Hvis man skulle have lyst til at sy en lomme på, som der også er på mønster, så vil den skulle på nu, inden vi lukker trøjen sammen. Men jeg syer her ærme og sidesømme hele vejen herned til. Og får ærmesømmene til at mødes her. Sådan der, en ærme sidesøm og det samme i den anden side. Så er jeg tilbage ved symaskinen, og vi skal lige have lavet en stikning rundt i halsen til at lige at holde sømmen nede. Og så skal vi have syet vores ribber sammen. Jeg kravler lige ind i hætten og starter her om midt bag. Jeg har igen monteret usynlig oplægningstrykfoden, så jeg har et godt styr at køre efter. Og kører så med sømmen ned i blusen. Lidt forhindringer med at komme hen over raglandssømmene. Snorene skal vi heller ikke sy fast. Så fik vi lavet en stikning rundt i halsen, så der er lagt sømmerummet er lagt ned, og der er styr på det. Så skal vi sy vores ribber sammen. Og jeg flytter lige nålen tilbage i midten. Og jeg har valgt sådan nogle færdiglavede smarte ribber her. Det kunne også være almindelig ribkantstof. Der er mønsterdele til at sy eller til at klippe ribkanterne efter. Og dem syr jeg sammen her med ret mod ret, bare lige med en centimeter sømmer. Så har vi syet ribben til forneden og to ærmer sammen, så de er klar til at blive sat på overlockeren. Så er vi klar til at sy ribben på forneden. Jeg har lige markeret her med wonderclipsene, hvor vi har en sidesøm her og den modsatte side og midt for og midt bag. Og dem har jeg jo her sidesømmene, og jeg har klippet hak for midt for og midt bag. Så her ind imellem med ribben, og så overlocker jeg den på hele vejen rundt. Nu er jeg lige i gang, og så finder jeg mine punkter. Får dem til at passe hakket over for min markering her på ribben, og så trækker jeg ud derimellem. Så får jeg rynkerne fordelt lige hele vejen rundt. Og her har vi næste punkt. Det er sidesømmen, der passer herover for sidesømmen i blusen.
vi rundt her og lige overlapper ind over sømmen. Sådan her. Så har vi ribben syet på, og vi har viden fordelt jævnt hele vejen rundt. Så er det det samme med ærmerne. Ved ærmerne markerer jeg bare midtvejs, så jeg har sammensyningen og så midtvejs. Og det skal vi lige huske at lave en lille markering her på vores ærme. Får lige et lille hak. Sådan der. Og så søm på søm. Men vent med at rykke i ribben, indtil I lige er kommet i gang, og overlockeren har fat i både rib og stof, inden man tager fat og fordeler viden her. Så kommer vi rundt til bakken. Og på den måde får vi igen viden fordelt jævnt rundt hele vejen. Sådan her. Så kom der en ribkant på ærmet. Så lige et ærme mere, så er vi faktisk ved at være færdige. Så fik vi syet en smart hoodie. Med ribkanter, med hætte og snøringen. Og det er jo faktisk til at have med at gøre. Og det er en model, der passer til både herrer og til børn og til damer. Rigtig god fornøjelse.